det er en kæmpe dag. Det er en kæmpe dag. Onsdag den 1. november var en stor dag på Proaktiv i Fredericia. Her var der nemlig 40 års jubilæum. Jamen, vi har 40 års jubilæum. Huset har 40 års jubilæum. Og en del af de borgere, som kommer herude og som arbejder herude hver dag, har også 40 års jubilæum. Sten har været her overrækt dronningens fortjenstmedalje til 7 af de mennesker, som har haft deres arbejdsliv herude i 40 år. Jamen, Proaktiv er jo en dynamisk størrelse. Vi har jo ændret os helt vildt, især hvis man siger over 40 år. Men du behøver ikke at sige over 40 år, altså bare over 5 år, så har vi stadigvæk forandret os helt vildt. Fordi vi forandrer os jo sådan, at vi passer til de borgere, som har deres daglige gang herude. Det er jo en samfundsudvikling. Altså, for 40 år siden var der jo arbejdsløshed, og der skulle man finde nogle steder til de, der var længst fra arbejdsmarkedet at være. Og der var Reda, som det hed, der var det et klassisk godt tilbud til det. Men selvfølgelig et tæt samarbejde med de lokale virksomheder. Ikke? Altså igen, god gamle Foss, der var der simpelthen et værksted om, hvor nogle af borgerne herfra møder direkte ind der. Og det var meget tæt på arbejdsmarkedet. Og på den måde er det jo en helt anden verden i dag. Vi er betydeligt længere fra arbejdsmarkedet med de borgere, som kommer herud. Vi har nogle borgere her, som har et indhold i livet. Altså, de siger ikke ubetinget, de går på proaktiv, de siger, de går på arbejde. Så de har en arbejdsidentitet ved det. De har noget at fylde dagen ud med. De får kollegaer. Jamen altså, alt det, alle vi andre også har, det har de også, og det er sådan, det skal være. Der er ingen tvivl om, at de 110 borgere, som har deres mere eller mindre daglige gang herude, det er ikke alle, der kommer 5 dage om ugen. 4 dages ugen, den er også slået igennem her for nogen. Jamen, så har de noget at stå op til. De har noget at komme hjem og fortælle. De har noget at komme hjem og fortælle os som personal, men de har også noget at komme hjem og fortælle deres familie, når de snakker med dem om, at de har oplevet det eller det på deres arbejde. Det er da en kæmpe glæde også for mig. Ikke bare sådan en dag som i dag, men også en tilfældig tirsdag, hvor der regner og så kommer herud. Fordi der er livsglæde herude, ikke? Og der er nogen, der passer deres arbejde. Der kan godt være nogen, der har tid til også lige at sige hej, ikke? Men de er også ret hurtige til, at så har de faktisk et arbejde, som de skal passe. Og det kan være uanset om det er den produktionsopgave, en pakkeopgave, som der er nogen, der sidder med, eller det er nogen, der sidder med mere kreative sysler. De har mindst lige så travlt, fordi det er deres arbejde. I jubilæumdagens store højdepunkter var, da Johnny Hansen fra Candice gav en solokoncert foran det store, veloplagte publikum. Vi har forberedt det. Det lover. Det er lang tid siden, vi begyndte på det. Alene det der med at få dronningens fortjenstmedalje i hus, sådan rent fysisk. Vi stabler jo heller ikke sådan et teltarrangement op med borgmester og hvad ved jeg. Og der bliver lidt underholdning i eftermiddag også. Det er der arbejde i. Så vi har været i planlægningsmode noget, der ligner et år, for at få det hele til at passe. Der er rigtig, rigtig mange, der har glædet sig til det her. Snakket om det i mange dage, at nu skal vi have fest. Og til morgen, jeg var lige ude på et af bostederne også, ikke? Altså, der kunne du også tydeligt mærke det. Det sidrede. Det er i dag. Det er faktisk i dag, min nabo har 40 års jubilæum, og vi skal ud på proaktiv og fejre det. Så kanon stemning, og det betyder rigtig meget. Det er også en god dag for mig, og det er faktisk første gang, tror jeg, det er mange år siden, jeg har butterfly på arbejde, så det er en helt særlig dag. Selvom at der var noget af en fest i gang hos Proaktiv, så savner de mange brugere den årlige aktivitetsdag, hvor idræt, leg og spil på tværs samler brugerne og giver dem nye bekendtskaber. Aktivitetsdagen, den er nemlig sparet væk. Men måske er der et lille håb for, at det snart kan genopstå. Og det kniver simpelthen med at have pengene til det. Det er ikke nogen gratis fornøjelse. Det er jo ikke nogen stor hemmelighed, at vi i kommunen har et stramt budget, og det er blevet strammere. Vi håber på et tidspunkt igen at få mulighed for at gøre det. Vi tænker kreative tanker, om vi kan lave et lidt smallere koncept, billigere, som kan gøre det meste af det samme. Men der er ikke taget nogen beslutninger om noget, men personligt så håber jeg, at vi finder på noget, som er et absolut brugbart alternativ.
Batterier.